byboen bitches. Velkommen til min rolling crib. Det her, det er min stue, a.k.a. kommandocentralen. Så ligger jeg her og chiller, spiller PlayStation 3 op på min fjerner her, som I kan se. Men jeg kan selvfølgelig også vælge at sidde i den her. Den kalder vi for kongetronen. God aften. Velkommen til min præ-crib. Så vil jeg gerne lige have lov at vise jer mit bathroom. Altså, der er alt, man skal bruge. Der er jord. Så er der lige en vask. Ikke? Bang. Har du nogensinde brug for at lave nummer 1? Det er mit toilet. Men hvis du skal lave nummer 2, vær så god. Det er også mit toilet. Det er så vores kitchen. Der er alt, hvad hjertet begærer. Du kan grill some shit, altså coyotes, alt muligt prairie deliciousness. Det her, det er mit køkken. Hvis der lige kommer et par senoritas forbi, så er det altid godt at være forberedt. Så det her, det er min champagne. Og her der kan vi også bare sidde og chill med nogle cow pimps og nogle cow bitches og bare pop noget water, ikke? Så bare skal have noget af det shit. Det må de smage. Det her det er som et soveværelse, a.k.a. træningssalen. Skal vi se, om der ligger nogle præmie bitches til en prægetyr? Hej, Jøden. Hej, piger. Det her det er så soveværelset, master bedroom, where the magic happens, som man siger. I har set min crib, I har set mit ride. Nu kan I godt pisse af på min præge, for herinde der skal der være party. Yes, det var alt jeg havde at vise her i Desert Prairie, salt and style. Så fuck off. Drenge, nu må I kraftedeme holde op med det lort der.